Sidste gang i Lucius. Så du er så tæt på. Wilson, kom nu. Herhen. Kan ikke skubbe ham eller sådan noget? Nej, prøv at jeg kan jo. Oh. For helvede. Dæk. Kræftem lige før, man skal bruge et kørekort til at bruge kaffemaskinen. Altså, jeg ved i forvejen ikke, hvordan man laver kaffe, så det er måske meget praktisk. Oh, fucking Jesus. Hvad er sker der her? De her, hvad har I gang i? Hvorfor har I sko på? Ej, lille Jason, er du klar til et langt liv, hvor du bare skal dræbe mennesker fra højre venstre? Tag en bold her. Yay! Rotter, han er rigtig god til det med små børn, der kommer til at vokse op til at blive til mordere. Goddag, min navn Jens, og det er endnu en gang tid til at gå ind igennem i Lucius 2. Så hvad vi lavede sidste gang, var både vi fik den her personlige hilsen af nogle af mine idoler. Eller nok ikke idoler som sådan, men eller... Det kommer an på, hvem jeg ender af selvfølgelig. Men også, hvad hedder det, at vi fandt ud af, at vi skulle herhen af. Caller Rides, så nu skal vi herover. Men hvordan kommer vi herover? Og musikken er stadig der i baggrunden. Jeg stillede et spørgsmål til den musik, hvorfor den er der. Brick, kan jeg bruge det til noget? Hey, du der. Åh, jeg ramte dig. Kan du ikke hjælpe mig med at komme herover? Hey, måske hvis jeg... Hey, ja, okay. Hvis jeg nu rammer... Bam! Gør det noget? Nej. What? Hvad? Hæ? Hvad sker der? Så jeg skal finde ud af, hvordan jeg kommer herind i hvert fald. Jeg ved ikke helt, hvordan... Præcis, der stod godt lidt ligesom call a ride. Men... Åh, der er noget med nogle dør herover. Men så tror jeg det dår. Nå, fuck, jeg troede lige, at det var sådan en vej ind. Eller, nej, det var det ikke. Fordi ligesom, at der er jo... wooden sticks... Compressor. Fair nok. Jeg skal finde ud af ligesom, hvordan jeg kan... Jeg kan ikke hoppe i det her spil, desværre. Call a ride, som i at... Vent, måske... prøv at vente. Jeg skal selvfølgelig styre ham her jo. Selvfølgelig, fordi jeg ikke selv kan komme hen. Men nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor jeg skal hen. Call a ride, jamen hvorhen? Hen måske? Var det noget? Nej. Nej. Nej, det fik jeg ikke meget af. Mappe. Oh, jeg havde en stopmap. Fantastisk. Bare lige finde ud af, hvor jeg er henne. Jeg er der. Call right, så det er derinde. Men... Hvis jeg bare kunne se mere, det kunne jeg ikke. Nej, jeg skal derinde. Er der ikke... Jo, den anden vej rundt. Ja, selvfølgelig. Det er en helt... Jeg prøver altid at tage genvej, det kan jeg aldrig rigtig finde ud af. Men ja, der er selvfølgelig det hele den anden omvejen rundt. Kan man selvfølgelig også komme igen. Svend, du er med mig. Vi skal ind og finde ud af, hvad hele det her call and ride pis det handler om, som jeg ikke kunne finde ud af for første gang. Er du med, Svend? Gør, Svend. Så er vi selvfølgelig hele vejen den her vej rundt. Yay! Vent, nej. Nu er vi gået rundt i ring. Fuck. Prøv lige at følge med mig her, altså, jeg er inde på noget. Hvis vi går den her vej rundt i stedet for, godt, sådan der, goddag med dig. Og så kommer herhen af, selvfølgelig. Og så er der en nøgle herover, vi skal hen til. Igen, endnu en freaking nøgle. Jeg synes, hele det her spil, det handler bare om at skaffe nøgler, og... Hvem har selvfølgelig den her nøgle, så? Svend, kan du ikke stå her og holde vagt, sørg for ikke nogen, der går igennem de her døre. Kig på døren, gør det. Du har ikke den nøgle, du har en nøgle. Move it. Move it, move it. He likes it. Move it. Ja. Jeg skal, til dem jer, der ikke ved det, det var en sang, som jeg lige sang der. Til de få jer mennesker, der ikke kender den sang. Ikke nogen donuts, nej. Jeg skal finde ud af ligesom, hvem der har nøglen derind til. Åh, donuts derhen. Det er derfor. Hør dig. Og du er the janitor. Out of my way, kid. Som ikke er særlig glad for børn. Okay. Har du nøglen? Yes! Det var en blå farve der i hvert fald, og det her var også en blå farve. 98. Og du var også 98. Ja, du var så. Gør lov. Kan jeg ikke få dig ligesom til at stikke hovedet ind i den der... Og så dø, eller sådan noget. Er det praktisk? Kan man det? Det virker nu, han har fuldstændig glemt at... Vent, Vent, kan du ikke lige blive stående der? For helvede, jeg bad dig om at blive stående. Ikke.
Fordi ligesom hvis jeg nu kan overbuttons is turned on, temperatures will raise in the oven. Gas oven. Nu skruer jeg bare på alting stort set. Jeg ved ikke hvordan en ovn den fungerer. Fordi ligesom, hvis jeg kan få den ligesom til at break ned i ham deres ansigt. Det er selvfølgelig den svære metode, men den nemmere metode vil måske også være at flammable can. Lige præcis, det er det jeg mener. Brug en flammable can. Hvor er jeg? Herover. Ha. Og så selvfølgelig, jeg ved ikke om hvad skal det her? Bare rolig den her, du er snart blive en kvinde inden længe. Der er ikke nogen joke der nogen, men vi kan være kvinder. Det kan man ikke stille spørgsmål til. Det skal du bare selv stå med. Se, gjorde det noget? Gjorde det... Oj! Oh, okay. Oh, fuck. Ja, han blev ikke til en kvinde alligevel. Eller han kom af med sin bedre fordel, værende hans penis, naturligvis, men nok ikke som planlagt. Så jeg skal begynde lige at være kreativ, men til gengæld derinde ved siden af, der fandt jeg jo, hvad var det, vi havde op for loftet af? Det, over det hele var det der hele tiden. Og der er også en defibrillator-maskine. Naturligvis. Vent. Oh, jeg er gud. Oh, fuck. Han sprang ud af sengen. Satsen, små børn, Jesus. Er du okay? Svend, du er lidt ved siden af. Det var meningen. Oh. Vent, der står du sgu da. Vent, kan du ikke lige blive stående? Kom her. Drag. Drag, nej. Kom lige herhen. Sådan der. Awesome. Men fik jeg ham ikke? Åbenbart ikke. Kom. Nej. For helvede. Kom her. Tæt dig på. Jace Evans. Jeg skulle lige til at sige noget, så lader han bare verdens bedste skrig. Wow. Hvor blev nøglen af? Der var den af. Okay. Og så er det, jeg skal herind. Jeg må dog ikke være her, men jeg skal bare lige igennem. Stort set. Nope, det kom ikke bare afsted med. Jeg er fuldstændig forkert på den. Herind. Gør lad. Og så skal vi bare lige have Svend fra den anden side. Svend, du er der stadig. Gør lad. Og nu skal vi så herind. Til catcall-stedet, hvor jeg skal igennem derover. Hvor jeg skal have en nøgle derind til. Åh, gud. Har du den nøgle? Nope, du er bare i panik. Det kan jeg selvfølgelig ikke stille spørgsmål til, hvorfor du er. Men øj, han så mig ikke. Du så mig ikke, den her. Er det ham der, den sur mand, som der ikke kan lide små børn, som der har den nøgle så? Hvor inden han så blev af? Der var han. 28, 27. Og det her, det var 77, 72. Åh, oh, gud. Svend, har du nogen bud? Nej. Nå, goddammit. Svend, du er en rigtig god følge, Svend, men ikke når du sådan ikke rigtig har nogen bud til, hvordan jeg kommer videre i det her spil. Hvem der er den? Ikke stå der og kigge på mig, Louise Jackson. Så laver du noget moonwalk nu, der er i gang. Det var en joke, der ikke gav mening. It's splitting headache. Det kan vi godt kalde det. Åh, oh, gud. Og hvorfor sidder jeg og griner af det? Det er altså... Jeg ved ikke, hvad er med det. Skal du fandme lære omkring safety? Du har godt nok hjælpen til det, men hvad... Ja, prøv at se, du har ikke nogen arm til gengæld. Det er godt. Nå. Jeg så på, at jeg kunne dræbe ham på en eller anden måde, og jeg er ikke kommet meget længere i spillet, men altså... Men kan jeg tage den derop? Nej, det kan jeg ikke. Åh, oh, gud. Åh, oh, hans arm ligger der. Hvordan kan jeg tage... Åh, oh, nej. Hiv. Hvad sker der? What? Hvad laver jeg? Hvad sker der? Det er faktisk ret creepy med den der arm, der er sådan efter mig. Let go, indvendigst. Den løfter mig sådan op. Hvad er det her? Altså... Jamen det, jeg er blevet en loftlampe nu. Sammen med min fellow bror der. Ja, altså, jeg havde jo godt nok en bror. Jeg har fundet ham nu.
Han er en loftlampe. Hvad så er det? Slip Venice. Eller lige få den derovre, sådan, så jeg ikke kommer til at gå ind i den igen. Der. Så. Der. Bliv. Bliv. Rul rundt. Spil død. Bare hold dig død. Virkelig. Hey. Hvis jeg nu kan få hende herud, kan jeg ikke det? Dame. Kan du hjælpe mig med at komme ind? Åbenbart ikke. Det er tilbage nøglen igen. Det var der, vi kom fra. Ja, selvfølgelig. Efter et lille øjeblik af mig, der slet ikke har snydt, så fandt jeg ud af, at jeg skal hen til det sted med ham dyvden, som der gerne ville være en ikke-dyvd længere. Hvor var det? Det var her. Fordi nemlig, jeg fik dræbt alle mennesker. Der har vi jo den lille nøgle der, som... Der er ikke nøglen. Den nøgle der. Awesome, fantastisk. Og så er jeg ellers bare ude herfra, sådan så jeg kan gå ind andre steder. Så jeg ikke længere udenfor, fordi jeg er nu længere indenfor. Giver den sætning mening? Nej. Men jeg sagde den. Hvad vil jeg gøre ved det? Og nu hende der, så når jeg, inden jeg kunne... Jeg skal bare gøre den der, skal jeg ikke? Og så sørge for at gå ind i den. Praktisk. Simpelt. Og således. Jeg vil gerne ønske, at jeg kunne bruge, hvad hedder det, Ja, det kan jeg godt med den der. Awesome. Jeg vil gerne have brugt armen til det måske, men jeg kan ikke rigtig, Eller kan jeg måske det? Det ved jeg ikke. Nej, jeg kan ikke. Hands full. Ja, jeg har ikke, hen nok til nogen hånd i hvert fald. Hvis jeg nu... Altså nu... Bam! Sådan der. Ah, damn, skal du lige rejse op og se, hvad helvede der skete der? Selvom du godt kan se det, hvor du sidder. Hvorfor sidder du egentlig i bordet? What the fuck? Okay, hvis du ikke... Ja, okay, jeg gør det for dig så. Siden du sidder bogstaveligt talt så godt til rette. Sådan er, ja. Hvad skete der? Jeg ved ikke. Jeg er en lille dreng. Jeg ved ikke noget omkring mor eller noget som helst. Og dig derovre, du sagde ingenting. Du giver mig skylden alligevel, fordi du hader børn. Og Svend. Det er ikke Svend, jeg snakker til. Det er ham fucking... Gardneren, eller hvad den hedder. The janitor. Nu kan jeg i hvert fald endelig calle a rider. Det var her. Hey! Charles Wagners personal stuff. Det er vel min far. Charles Wagner, there is also phone number of MacGuffin. Jeg skulle lige sige McMuffin. MacGuffin, it's 555-79-21. Den der skal også lige tage hans punkt. Den har han ikke brug for længere. Ikke i hvert fald, hvor det er. Han er på vej hen til. Skal jeg huske det nummer, eller kan jeg bare... Vent, der. Øjeblik. 7921. Okay. Hvad en helvede gør det der? Nej. Kan ikke bare... Nej, prøv noget. Okay, på den måde. 7. 9. 2. Fucking Jesus. Forkert nummer. Jeg har ikke gjort noget. Ikke lade lille dreng bruge telefonen. 7. 9. Nej. Forkert nummer. Jeg kan ikke finde ud af at bruge sådan en gammeldags telefon. Jeg har en iPhone, altså. Der er en grund til, hvorfor vi ikke har det her system længere. 7. 2. 1. Godt lavet. Hvem er det, vi ringer til? The words were somewhere I knew that I felt more. Strange how each moment I felt more connected to this kid. And ham, er det ham duden, jeg ringer til? Ham den første, ham der Spider-Man, eller Spider-Man. Jeg logikken i den sætning lød ligesom, hvad hedder det, jeg satte det sammen med, at han prøvede at få en hel masse ting, som han havde på væggen, fordi han var sådan en L.A. Noir-dude, og så videre. Og så tænker jeg som en spider. I ved, ligesom en spider leder de der derude i skoven, og så videre. Men han er en mand, så Spider-Man. Er der nogensinde nogen mennesker i verden, der har lavet den connection? Spider-Man, men det er sådan en dude med en dolk, og så videre, en skov, der er gang med at lave knob, eller hvad ved jeg. Gud. Nå, i hvert fald. Charles Wagner, nu skal vi hen til ham. Det kan vi jo snart lige nå. Jeg kommer til at klippe i den her video. Jeg ved ikke, hvor mange minutter jeg kommer til at klikke væk. Men vi kan måske lige få en god final ud i den her video. Ud af at få fat i ham, Charles Wagner. Han er den. Men vi skal selvfølgelig have en nøgledanse. Men det var, vi så før, var det ikke? Jo, mens jeg ligesom jeg fuckede lidt rundt omkring, så var det, at der ligesom... Det er det sådan COI-stedet, eller hvad vi er. 28. Ikke 28. Så min far ligger vist nok herinde et eller andet sted.
Kunne lade den af. Så jeg skal finde ud af ligesom, hvem der har den nøgle. Har du den nøgle? Du har ikke den nøgle. Læg dig bare godt til rette. Så, ja. Og der er børnene igen. Hey. De ligger stadig hister her. Hvad så er det? Har du den nøgle så? Det er sådan en brun farve en slags. Og du har en brun farve. Hey, jeg må ikke være han. Okay. Undskyld. Det er ikke meningen. Undskyld, det er ikke meningen. Det er ikke meningen, siger jeg til dig. Er du stadig efter mig? Goddammit, du er en pædofil, jeg stodder. Du er efter mig. Look. Ja, hvad er du nu at gøre? Oh fuck, han kan godt finde noget, han kan godt finde noget dør. Okay, så har han mistet færden. Har jeg ikke et eller andet, jeg kan dræbe ham med? Flammable can. Jeg snart er blevet tør for ting, for måder at kunne dræbe folk på, jo. Nu sidder jeg fast. Oh ja, jeg har fat i noget. Ja, jeg har fat i noget her. Fordi hvad jeg så herover i et baglokal, der var et eller andet sted. Hvor var det baglokal? Goddammit, jeg havde lige før. Men der var ligesom en tang. Hvor var det der? Hey, det er sgu da piller. Hvad laver de på? Det er meget nemmere. Hvis jeg bare har et eller andet, jeg lige kan smadre det sammen med. Hey. Fordi så kan jeg jo sådan der kombinere. Equip that shit. Du der. Derover. Hvad var det, der ligger der? Der var nogle donuts, var de ikke spændende at kigge på? Jo, de var så. Tag venligst den store af dem, der ligner en flaske med piller. Og så snublede han ind, og så knældede hovedet ned i bordet. Det var sådan, han døde. Det var ikke donuts, der gjorde det. Det var bordet. Bordet af skurken. Anyway, jeg tror lige bare, jeg vil stoppe den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Så nu har vi endelig fået skaffet en nøgløn. Eller en nøgle i hvert fald. Hvis jeg da skulle få fat i den. Sådan der. Og så kan vi komme ind til min far. Og lige spørge ham ad sådan. Jo, far. Hvordan går det? Går det fint? Lad os få ændret på det. Så tusind tak, fordi I så med. Håber, I kunne lide videoen. Giv gerne en like, hvis I kunne. Og så ses vi bare sammen igen i næste gang. Manus.